I Sisimiut, der står solen tidligt op. Den går også sent i seng, det vil sige, at der er meget lys, men det er der generelt bare rigtig, rigtig meget lys. Fordi al den her sne, den reflekterer jo også sollyset, så derfor så er det en rigtig god idé at have solbriller på sine øjne, når man er her. På min vej til Sisimiut, så mistede jeg så mine solbriller, og det fandt jeg så råd for i Kangerlussuaq, hvor jeg mellemlandede og gik ind i en lille butik, og der var der solbriller, og jeg tænkte, i det lys, der var der nemlig også masser af sollys udenfor, der bare strømmede ind i butikken, og alt var godt, og de havde også hue, de havde også vanter, de havde alt muligt, og så jeg nemlig solbrillerne, der ikke var forfærdeligt dyre, og der var masser af guld på de solbriller. Sådan så jeg det i hvert fald. Der var guld rundt om stellet. Det mindede også lidt om nogle af de andre solbriller, jeg har haft. Der var også guld på de der pinde rundt om øret. Masser af guld. Jeg tænkte, det er dem, jeg skal have. Så jeg bærer dem hele dagen i Kangerlussuaq, hvor jeg er. Jeg har dem på flyet op til hotellet, som ligger lige heroppe bagved i Sisimiut. Og så finder jeg ud af, da jeg kommer frem i det rigtige lys, at hele stellet rundt omkring, de er faktisk lyserødt. Også her. Og ved du hvad? I like it.